Kære Emma, hvis du ser denne her video, så er det fordi jeg ikke er her mere. Men du skal vide, at jeg elsker dig rigtig højt. Den dag du blev født var den lykkeligste dag i mit liv. Og jeg elsker dig lige fra det øjeblik, jeg så dig første gang. Selvom jeg ikke er her mere, så vil jeg altid være hos dig. Altid. Derfor er der også nogle ting, jeg gerne vil sige til dig. Først og fremmest skal du huske at leve livet på din egen måde. Vær dig selv i alt, hvad du foretager dig. Og lad ikke andre definere, hvem du er. For du er mere end god nok, som den du er. Du er sådan en god søster for Sara også. Det er sjovt at se, hvordan hun efterligner dig og ser op til dig. Jeg håber, I to altid vil holde sammen. Og passe på hinanden frem for alt. Og når nu jeg ikke er her mere, så pas lidt på far også. Han elsker dig, det ved jeg. Han er bare ikke altid så god til at vise det.